Må jeg spørge dig om noget politisk? Ja. Skide godt. Skal du ikke spørge mig om noget politisk? Det var dig, der skulle spørge mig om noget. Nej. Jo. Nej. Okay, hvis nu vi siger, at du har her, ikke? Og så, men du har også den der, og så er der også et P heroppe, og så der, ikke? Og så Helle Thorning er her, ikke? Hvad synes du så? Ja eller nej? Ja. Ja? Ja. Det er smart, ikke? Jo. Det er et skide godt system. Hvad er det her? Det er ikke. Hvad er det? Er det noget? Det er jeg ikke. Okay. Det gjorde den. Det var du god til. Tak for ingenting. Tak for det. Hej. Må vi spørge må vi spørge jer om noget politisk? Det er fedt. Hvad hedder du? Jeg hedder Niklas. Niklas? Film og medie. Nej, det er bare noget vi laver for sjov. Okay. Hvad skal jeg sige? Hvad synes du om min dusk? Fint nok. Den er flot, ikke? Jo. Jeg synes også, den er flot. Velkommen til Sportskanalen med Kort, og vi har Niklas og Freja her med os i dag, og de spiller sten, saks, papir og stress. Og Nej, Niklas, fordi hvis jeg tager den her bunke, der ligger der, og du, altså, du skal, nej, men du gør det helt forkert, Niklas, det er overhovedet ikke rigtigt. Nej. han gør det forkert. Han gør det forkert. Måske, jeg ved det ikke. Så skal du tage denne her, fordi du har taget den Fordi den, herude. Jo. den her før du... Hvad siger du? Jo, jeg tager den yderste før du tager den... Jamen, de hænger ikke sammen. De hænger ikke sammen. Men tak for det, og vi vender tilbage efter reklamer. Højre eller venstre? Den venstre eller den venstre? Hej i stuen. Hej. Må jeg spørge mig noget? Ja, Hvad synes du, det er på FFE? det er meget hyggeligt. Hyggeligt. Ja. Hyggeligt. Og fedt. Det er godt. Ja, hvad fanden laver I? Hvad synes du om min dusk? Ja, den er fin, sådan lidt ubehagelig at få helt op i ansigtet. Hvad hedder du? Jeg hedder Andrea. Andrea? Det hedder min kusine også. Nå, Hun er bare ikke lige så høj som dig. det var det... Eller gammel. Nej, okay. Det var det fint nok. Ja. Vi vil ikke forstyrre mere, og så smutter vi igen. Skal nu ved. Oj, hej! Sara Ekstrøm. Hende har vi ventet lang tid på. Må jeg spørge dig om noget? Hvad synes du om min dusk? Den er flot. Tak skal du have. Det ved jeg ikke. Vi er videre! Så banker man bare på. Nå. Så spørger vi ham her. Hvad hedder du? Mig, Mathias. Mathias. Ja, det er fandme fedt navn, jo. Ja. Hvad hedder du der? Jeg hedder Markus. Så vi starter både med MMA. Det er sgu da ret fedt, hva'? Hvad siger du? Der bliver beskudt herinde. Hvad er det, der foregår herinde? Krig. Vi har krig med vanddunken. Vanddunke. Er det sådan en rockerborg? En rockerborg. Det er den rockerborg. Han kan ikke finde sine hurtigbriller. Der var de. Mester Hurtigbrille. Hvad er det der? Sådan en behåret dildo, mand. Det er min dusk. Vi smutter ikke. Okay, vi laver lige en leg her, ikke også? Så har du et dødt dyr på din mikrofon. Det er min dusk. Okay, nu leger vi en leg. Jeg tager min mikrofon, og så kører jeg bare rundt, og så skal I prøve at se, om I kan sige jeres navn. Skal vi prøve det? Ja, okay. Er I klar? 3, 2, 1. Rosa, Davina, Mathias. Tilde, Philip. Maja. Oliver. Fisse. Sofie, Frederik. Jakob. Det er Oliver. Karl. Nå, det er Karl. Karl, min ven. Hvad så?
Vi kommer fra FFEDR. Det er. FFEDR. Okay. Hej. DR. Der. Nå, det er jeg. FFEDR. Okay, nu laver vi en til dig, ikke også? Nu kører jeg min mikrofon i en runde, og så skal I prøve at sige jeres navn, om I kan nå det, okay? Og vi starter. 3, 2, 1, og... Nej, jeg holder. Okay. 1, 2, 3. Simone. Mia. Nynne. Sibella. Amalie. Asta. Amanda. Victoria. Nej. Fordi du er Magnus, mand. Hvad skal jeg sige? Så? Frygtelig hund. Hvad synes du om FFV, det er? Og hvad? Hvad synes du om FFV, det er? Det ved jeg ikke. Okay. Og det er Petrine. Og herover der har vi Niels. Og her der har vi, prøv at sige det startbogstav. L. Hun hedder Lone. Og her der har vi, prøv at sige startbogstav. S. Hun hedder Søren. Han må stille dig et spørgsmål. Jeg er fodbold, kan du huske jo. Jeg er din yndlingsspiller. Ja, det er rigtigt. Hvad synes du om FFV? Det er et fantastisk sted at være. Hvad med eleverne fra 2016 til 2017? Det bliver nok noget af det bedste, der nogensinde er sket. Det tror jeg faktisk også. Det bliver fantastisk. Ja, det gør det. Det er fordi vi er her. Lige præcis. Lige præcis. Det var godt at tage med. Kan du have en god dag? Er I klar? Hvad så? Er I klar? Magnus! Har du noget at sige? Nej, tak. Omar? Der, boy. Das? Det er altså en disk. Mille, har du noget at sige? Nej, gør du ikke? Kan du finde ud af at holde til at danse slikpinden? Ej, hvor ulækkert. Oliver, hvad så, mand? Ikke så meget af det. Og du hedder... Dix out for Harambe. Jeg tror ikke, det kan høre noget. Nej, der er helt lukket. Vi fik nok ikke det hele med fra FFE. Fra Vejle, Fri og Efterskole. Fra 2016 til 2017. Men vi er ikke færdige. Jo, for i dag er vi. Men ikke for resten af året. Vi kører en gang om ugen kl. 22.30. Der går vi i seng. Men tak fordi I fulgte med. Det var fucking godt at se jer. Tror jeg. Og det var det faktisk. Det var fint nok. Det var fint nok. Altså, I var hele tiden røven på mig. Det er skide irriterende mig, altså. Når man er kendt ligesom DJ, Markus, så er man jo vel, så skal man vel vende sig til det. Og det har jeg også gjort. Men følg med næste gang. Og så er det måske en anden, der snakker. Det tror jeg ikke, for jeg er rigtig god. Men vi ses! Hej!